Det, der står bag mig, det er en Toyota Tacoma Trailhunter. En af mine yndlingspickups lige pt. Det er en 2,4 4-cylindret med 325 heste cirka. Vi har en tophastighed på 180 og 0-100 på lige knap 9 sekunder. Hvad er det, den her Trailhunter så specielt? Jamen prøv bare at se den. Obvious, så har du større frihøjde. Vi har 33 tommer all-terrain dæk med de her orange gullige fælge. Derudover så har vi Oldman Emo støddæmper. Vi har snorkel ude foran. Vi har LED-lys faktisk hele vejen rundt. Der sidder LED-lys heroppe i ladet. Ude i fronten selvfølgelig. Vi har racks på. Der er også en kompressor, hvis du er ude i skoven og skulle pumpe dæk op eller alverden. Vi har selvfølgelig 4-hjulstræk og 8-trins gearkasse. Og så når den Trailhunter, så har den også det her lange lad. Det vil sige, at vi er omkring 180 cm ladet. Det er en bil, der er bygget til offroad. Herinde i kabinen, der er der proppet med udstyr. Vi har det offroad udvendigt, men indvendigt, der er det sådan, du er inde i en luksusbil. Du har varme og køl i de her sportssæder. Du har soltag, adaptiv farblås, head-up display, køremodes, 4-hjulstræk, you name it. Den har næsten det hele. Og så er der selvfølgelig også gode lydanlæg. Vi har JBL højtaler plus der er sådan en trådløs Bluetooth-højtaler med, som sidder heroppe i forruden. Er du til eventyr? Er du til lidt offroad? Så du bare har noget andet, der ikke har? Så er Tacoma et godt valg til dig. Du har en bil her, der er fyldt med udstyr. Den har det her vilde look. Du har snorkel. Fed. Størrelsen er en blanding mellem en Hilux og en Tundra. Er det noget for dig, så giv os et kald. Det skal jeg ikke sige her. Tak fordi I så med.